Kom så, Roberto. Du skal også være med. Hej Susanne. Hallo. I dag så forbereder vi lige en lille videoklip for dig i anledning af din fødselsdag. Den 9. februar. Vi er kede af, at vi ikke kan være der selv, men så tænkte vi, så laver vi lige en hilsen på The World Wide Web. Og det vi gerne vil sige blandt andet til dig i dag, det er, at jeg vil gerne sige tak, fordi du altid er så hjælpsom over for os andre, når vi skal have nyt tøj. Lige præcis. Ikke også, Roberto? Vi er og alkohol også. Også nyt må jeg alkohol. sige. Ja. Og vi er rigtig glade for, at du er så modebevidst, så vi andre også kan få hjælp. Fordi vi ved faktisk ikke, hvordan vi ville have set ud, hvis det ikke havde været, fordi du hjælper os med at finde noget tøj. Se for eksempel Johanne her. Han har fået tøj fra dig. Og se på mig, jeg har både Vi har begge to støvler og bukser, skjorten. Men ikke t-shirt, for Helle synes det ligner en pyjama. Så du skal bare sende en ny ind til Danmark, mor. Ja. Det er i hvert fald rigtig godt at have en storesøster og mor, der er god til den slags ting. Og jeg tror også, du har hjulpet mormor og morfar med deres tøj, fordi de i hvert fald rejste til Thailand med noget tøj, som du har strøget for dem. Ja, men så kommer tilbage med billigt tøj. Ikke mor og mor? Ja, det var ærgerligt. Nå, men det var lige foreløbigt tak herfra. Vi håber, I hygger jer der, hvor I er. Ja. Vi ses. Hej.